Hvad sker der? Danish lort holdt det midt fra skinnerne, uden at køre ordentligt. Nej! Oh shit! Fjern det lort der. I kæft, det er jo scary, når han kører. Åh, prøv at trykke på R. Ind i den. Ja. Ja. Åh, ja. Prøv at med F. Åh, ja. Det er disco, det er sko. Ja, så skal du lige køre ind i mig, Danny, og så smutter du alligevel ud væk igen. Så kommer jeg her. Der kommer jeg her. Kører du bare hele vejen udenom. What the hell? Det giver bare echo igennem hele tunnelen. Danny, fjern dit lort. Tak. Nå, det er jo dit. Nej, nej. Nej. Vi kommer aldrig igennem tunnelen her, Kasper. Jeg svarer min tog. Og så ser jeg bare lige, på den hænger fast i dig, og du tager den med. Nej, nej, nej. Please don't kill me. Stop killing me. Stop killing me. Så kører vi, Kasper. Go, go, go. Hvad fanden? Husk kun at trykke på W en gang. Så akklarerer han bare. Og jeg trykker en gang, nu kører den selv. Men så er I over alle bjerge. Nej. Og det er satanet med heller ikke. Er du med, Ubuntu? Ja, kommer her. Så, kan I se mig? Ja, nu kan man banker lige på. Åh, jeg sidder fast i et skiftespor. Jamen, kan man kun køre to? Ja, jeg giver den bare noget gas nu. Ej, vi kan lave alt muligt. Jeg giver den noget gas nu. Jeg giver den noget gas nu. Jeg kommer nu. Nej, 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 nej. Giv gas nu. Det går galt, det her. Hvor fanden er I henne? Vi er inde i en server. Hvor er du henne? Hvor er det der? Jamen, kan man bare tage to, eller hvad? Du kan bare se det. Okay, den her, den duer ikke. Hvordan tager man et tog? Det er bare spawn et. Hvor der er tog henne, siger I. Man kan spawn. Vehicles, og så Slick Wolf's vehicles. Oh, nice. Og så skal man sætte den, skal man så selv sætte den på, eller hvad? Ja. Yeah. Fuck, det er jo svært. Ja, det driller. Ej, nej, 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 nej. Der er collision her. Wow! Der var en, der spawnede et tog lige foran mig. Sådan. Kan jeg komme ind i den? Nej, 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 jeg kører af sporet. Hvordan kommer jeg ind i den? Jeg vil gerne køre. Sådan. Den her, den gider åbenbart ikke. For helvede også, når tissemand. Den her, den kan slet ikke stå på... Jo, sådan der. Ind. Jeg vil gerne køre. Tak, man. Sådan. Nej! Oh, jeg... Sorry. Nej, du kører jeg dig af sporet her. Nej, du er foran mig nu, Jokke. Eller din, de to er. Så jeg kan få mig at sætte mit tog på plads. Hej, Steffen. Nej, kører du bagved? Jeg kommer lige her. Nej. Jeg sidder bare i sporvognen lige heroppe. Ding. Oh! Min den kører. Ja. Yeah. Jeg vil gerne med dig, Jokke. Jeg tror, du ikke kører for hurtigt, Jokke. Så kører den af skinnerne. Kom her. Okay, kom med dig. Hvis der er, der kører den der. Sådan der. Ja. Lige foran mig. Ja, han kører de her skinnerne i svingen. Jeg er med dig, Jokke. Nice. Så, jeg dytter jer, Kasper, kan du høre det? Kan lige dytte dig? Nej, kan du gå åbne døren, Kasper? Sådan der, nu er det hyggeligt. Jeg har kørt af. Jeg er ikke Steffen, kan du med? Jamen, du bliver nødt til at åbne døren for mig. Nej, du er af. Det vil gøre noget ved dig. Det er godt, at Danny han kommer med lys. Jamen, det gør han også mig før. Og uhyggelig lyd. Wow, tak for det. Ej, nu sidder jeg fast i døren. Sådan der. Yeah, hyggelige togture det her. Du ved jo godt, hvor vi skal hen. Ah! Okay, det sidder på bye. Oh, fuck, man. Når den kan finde ud af at dreje, så går det edder med stærkt. Oh, nej! Så er der sådan en usynlig hum på vejen. Kan de her også kun køre på skinner, eller hvad? Kun kræfter. Ja. Ej, ja. Hvor er du henne, Jokke? Jeg kommer lige bagved her. Der er fandme ikke meget power på de
Nej, nej, det er derfor, der skal en troster på. Så går det ned og røve mig stærkt. Kom nu, sæt dig ned. Jeg sidder nede, Steffen. Slap dig af. Hvad sker der med min go-kart? Min go-kart! Min go-kart! Min cykel! Hvor er I henne? Jo, på den der bakke der. Du ved, der hvor vi først fandt ud af, at der var en tunnel. Jeg ved, jeg hey! Woo! Woo! Åh, det går stærkt! Så du er. Det er så stærkt for Steffen to handle. Kan du se, Steffen? Hvor skal jeg se? Wow! Kan du se det? Hvad er det? Jamen, det er sådan et parkour på her. Åh, ja. Det er, når man har det der parkour, så når man hopper, og man holder control i bund, så slider han. Ja. Woo! Hvad fanden er det, der har en drone inde i et tog? Nej, jeg ikke. Så kunne han få den for det. Hvad nu? Prøv at gå hen til den her stemme. Hvad? Her hvor jeg er. Bag dig, bag dig, bag dig. Ja. Og så tryk E på den der. Tryk. Hvad kommer der frem? Kommer ikke noget med mig. Nå. Så prøv at lave en selv. Hvor er det henne? Den er inde under... Hvad fanden var det, jeg fandt den anden? Jeg fandt den inde under Entities og Drone Rewrite Tool. Og så den der controller. Så prøv at trykke E. Og skrive 444. Overtager du så en drone? Nej. Er det? Nej. Så Steffen, jeg har lige lavet din computer. Åh ja, det er sgu da også, det er lige fuldstændig med det. Men hvad er det for en computer, I laver? Hvad er det for, hvad er det for noget? Hvad kan I bruge dem til? Det ved jeg ikke. Styr dronerne. Dem alle sammen. Hvor du kan tænde og slukke forskellige ting på dronen. Physical damage, når jeg skyder den. Kan du se, hvad jeg skriver på skærmen? Ja. Skyder du bare. Din hvad? Jeg håber det, jeg håber det er sødt. Din hvad? Hej Steffen, din hvad? Tom skærm. Det står der, der. Hej Steffen, I lider lige så. Nej. Godnat, computerskærm. Godnat. What the hell? Hvad laver du, mand? Oh my. Hvordan går du ud på det lort her? Bare om at flygte? Jeg tror jeg. Ud at dø. Men vi kan jo ikke komme ud, mand. Jo, der er alle mulige udgange rundt på skolen. Ja, jamen, jeg er udenfor nu, men hvad så herfra? Ja, det er så det. Hvor er du henne af? Er du inde på? Jeg var på taget af skolen. Ej, jeg døde. Hvor hen af? Ude i sådan en lang gang. I samme niveau som gymnastiksalen. Åh nej, han er lige der. Nej, jamen skal de bare skyde alle i løbet af tiden? Prøv at deres bogstav giver bare ingen mening i Rusland. Nej, det synes de jo nok. Ja. Oh, døde han? Hvorhenne? Nå, han er der, nede i kælderen. Hvor fanden så går han bare? Der er stadigvæk en derinde, han har ikke skudt ham. Hvor er kælderen henne? Der var han. Oh my god! Okay. Steffen, hvor er det? Tiden gik. Jeg er normal. Nej, hvor er det? Der var det. Jeg er inde på et eller andet kontor. Det er min, den her. Nå, der var du. Fuck dig, billede. Hvor går vi hen? Bliver vi her? Jeg ved det ikke. Jeg tør ikke være nogen steder. Der er en, der er død. Kom med mig. Kan man ikke lukke døren? Nej, det kan man ikke lukke. Det var ikke morder. jeg gemmer mig herinde. Nej, jeg kan døren heller ikke lukkes. Ej, for helvede. Gemmer mig herinde. Det er ikke en bar. Ej, nej. Gå væk. Hvordan siger du help? Det er ikke mig. Og højre klik. Help me! Boom, boom. Pops. Pop. Jeg sidder lige og laver pølser. Jeg sidder og ro samtidig med. Er det ham, der kommer? Åh nej, han er tæt på. Kasper, stop. Ikke help. Ikke help nu. Tror vi er i sikkerhed her. Er du gået? Nej. Nej, du er der. Please no, please no. Så nu kommer der en. Nej! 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 Ja! Nej, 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 nej. Han gik igen. Han gik. Nej, nu kommer han ind. Han kommer ind nu. Jeg er færdig. Ja, jeg er færdig. Ej, fuck mig, jeg fik et chok. Men hvad fanden er det, politiet der er kommet, eller hvad? Jamen, hvordan fanden blev man politi? Jeg blev politi, der er døde.
Nå, okay. Hvor er du henstændig? Jeg er inde i gymnastiksalen. Sådan er det. Det ved jeg sgu ikke. Åh, oh, nej. Du er der. Løb. Er du herinde? Nej. Er du her? Jeg løber væk. Ah! Jeg åbner lige døren, så kom der bare. Jeg er inde på et toilet igen. Hvorfor toilet er du på, min mand? Nede ved gymnastiksalen. Jeg ved ikke, hvor gymnastiksalen er. Nej, jeg ved det heller ikke. Jeg spawnede der bare. Så er du blevet der. Lol, damen, hun kan sige flere ting. Hvor fuck er du nu henne? Jeg er inde på toilettet. Gymnastiksalen. Nej, ved siden af gymnastiksalen. Når du står inde i gymnastiksalen, så er vinduerne bagved, så er den vej, der er til højre. Og så lige ned ad gangen, så står jeg inde på toilettet. Du vil gøre, når du står mod vinduerne, og så tager den vej, der er til højre. Så når du kommer ind af den gang, så til højre igen, så er der nogle døre. Kan du finde mig? Overhovedet ikke. Skal jeg komme derud? Jeg er inde i gymnastiksalen nu. Jeg blev lukket inde, Kasper. Var det dig, der er derinde? Ja. Jeg er inde i... Hvorfor kan jeg... Kunne jeg godt. Låst. Det kunne jeg godt finde dig. Hvorfor er døren låst? Shut the fuck up, it's locked. The door's locked. Hvad med at slå din lille so? Nå, vi vandt sgu. Lovely. Jeg var herinde. Er du i gymnastiksalen nu? Mm. Hvor er du henne? Toilettet. Okay. Åh, oh, han er tæt på. Han er tæt på. Fuck. Fuck. Kan man se mig her? Nej. Nej, ikke hvis han har set dig. Nej. Hvorfor lægger der blod? Åh, jeg skal i bukserne. Puh, er det en hård omgang på toilet? Så nu kommer han ind. Døren går. Er han derude? Nej. Hvad så? Jeg ved det ikke, jeg er bange. Det er jo. Nej, prøv at gå derind igen, prøv at kigge på mig. Kigger du? Nej, prøv at gå derind igen, ind til døren igen. Så kig den her vej. Kigger du? Gå ind til døren og råber hjælp. Please no. Kan du trykke på begge knapper, eller? Nej, jeg trykker bare, ja. Så siger hun help, eller please no, eller watch out, eller... Ja, jeg tror fandme, vi overlever det her. Hey!